Hej, jeg vil kort fortælle om den her forbrugs- og klimarapport for udlejere, som vi har lavet. Hvad er egentlig ideen med den, og hvordan ser det ud? Hvad får man, når man får sådan en klimarapport? Og hvad skal man gøre? Så helt kort, så det rapporten gør, og det som vores beregner gør, det er, at den kan opsplitte et forbrug på tværs af flere lejere. Så hvis du er udlejer og har flere lejere i den samme bygning, der måske er på den samme varme- og elregning osv., så kan det være svært at svare på, jamen, hvad er den enkeltes forbrug egentlig. Der splitter vi det ud fra de kvadratmeter hver lejer har, og på den måde beregner, hvad hver ejers andel, eller lejers andel er. Så beregner vi også hver lejers CO2-udledninger ud fra deres specifikke forbrug, og så laver vi også et overblik over deres energimix. Energimix betyder, hvordan at for eksempel ens elforbrug er sat sammen af vindenergi og kul og så videre. Alle de typer kilder, som vi bruger til at producere el. Den måde, vi har lavet det her på, det er med metoder, der er beskrevet, og vi følger de metoder, der er i Greenhouse-protokollen, og så benytter vi data fra din specifikke bygning. Det er sådan, at i Danmark der er vi så heldige, at vi faktisk har nogle rigtig gode databaser for helt ned på dit specifikke fjernvarme producent for eksempel. Hvad er deres sammensætning af, når de producerer fjernvarme, eller dit elforbrug. Det er også for hver kommune, kan man se helt specifikt, hvordan sammensætningen er der. Så de data har vi brugt i vores beregner. Hvordan ser sådan en rapport så ud? Jamen, det man får, det er, at man får for hver lejer, man har, og hvis man kun har en, får man en rapport. Hvis man har 10 lejere, får man 10 rapporter. Der får man sådan en rapport her, og I kan se på hjemmesiden, der kan I klikke jer ind og trykke og downloade en og se den lidt mere udførligt. Så går den bare lige helt ordnet igennem, men det der er i rapporten, jamen det er et overblik over den specifikke lejers forbrug, og så er det de drivhusgasser, der er forbundet med det forbrug, og så er det energimixet. Og det er jo selvfølgelig, hvis man har 3 lejere, så vil det være forskellige rapporter for de 3, for det afhænger af deres forbrug hver især. Man får også både en rapport med lokationsbaseret metode og markedsbaseret metode, og det kan I læse lidt mere om, hvis I vil forstå, hvad forskellen er på det på hjemmesiden under FAQ. Hvad skal man gøre? Jamen man skal bare klikke videre her på hjemmesiden og trykke på start, og så kommer der en form op, hvor man skal indfylde en hel række informationer. Og der er lidt arbejde for at man får lidt information ud af det, for man skal indtaste bygnings elvand og varmeforbrug, og man skal også indtaste information om de lejere, man har. Når du har gjort det, jamen så vil du inden for 48 timer modtage en rapport fra hver lejer, som vi så har udarbejdet på baggrund af de data, du har tastet ind, og alle de databaser og informationer, vi har brugt til at beregne det på.